Dem, der sagde, at dem, der stemte på Rasmus Paludan, det var en, de gjorde det, fordi det var en proteststemme. Det synes jeg var fantastisk. Altså, at stemme på Rasmus Paludan ud fra altså, teorien om, at det er en proteststemme. Det er lidt ligesom at skide i sin hotelseng for at protestere mod dårlig service. Og så finde ud af, at der er ikke nogen, der kommer og gør rent, og så skal man sove i sin egen afføring en hel nat. Sådan har jeg det lidt med det argument, ikke? Rasmus Paludan, han startede jo rent faktisk som radikal. Og han flyttede sig så til stram kurs. Det er kraftedme noget af en vandring, ikke? Og det svarer til, at jeg står her som mig lige nu, og så flytter mig herover og bliver komodovaran, ikke? Altså, pludselig splade spiltet tunge, fire ben render rundt på en eller anden ø nede i Indonesien, ikke? Altså, prøv at forstille den brainstorm, de har siddet i stram kurs, ikke? Okay, hvad skal vi gøre med de der koraner? Skal vi merkulere dem, eller skal vi køre en stiksav igennem dem, eller skal vi svøbe dem ind i bacon, og så sætte dem ind i ovnen ved 200 grader i en time, som man laver nærmest sådan en slags forloren koran har? Ej, vi kaster bare med den. Men det, der er interessant at gøre det i dansk kontekst, det er jo, at vi ved jo alle sammen godt, at håndbold, det kan jo godt blive lidt kedeligt en gang imellem. Altså, vi ved jo godt, hvad der kommer til at ske, ikke? Altså, når tøsede fascister, de kaster med koraner, ikke? Altså, så lige pludselig, ikke? Så vinder vi VM i det, ikke? Så bliver det en nationalsport, ikke? Altså, jeg siger det bare, det kommer til at ske. 2 millioner. De får 2 millioner i partistøtte de næste 4 år. Jeg lover jer for, at de står på Arnold Busk koranafdeling. Sådan her. Vi kan ansætte 4 medarbejdere, ikke? Det bliver nogle forrygende år. Det har kostet 100 millioner kroner. 100 millioner kroner i politibeskyttelse og beskytte stramkurser og Rasmus Paludan. 100 millioner kroner, det kan man fandme for meget ældrepleje for. Ikke? Jeg siger det bare, måske skal vi kombinere tingene. Ikke? Måske skal politiet bare sørge for, at de der demonstrationer og de der optøjsting, der, de bare bliver lavet ude på landet, ude i nærheden af plejehjem. Og så skal politiet bare have vandkanoner med, og når de så står og sprøjter, så skal de ældre bare skubbes lidt ud. Og så spuler man lige de ældre samtidig med. Jamen altså, vi bliver jo nødt til ligesom at optimere. Kom på det.